Min tanke med det her maleri, det var, at jeg ville lave et maleri, hvor du kan gå på opdagelse. Det skulle ikke være sådan, når du havde kigget på det første gang, at du så har set det hele. Jeg kan godt lide, at du kan bruge lang tid på at sidde og kigge, og så, hov, der var en detalje mere. Og det er der i det her billede. Hvis du går bruger tid nok, så ligger der små skjulte ting i. Min inspirationskilde til det var, at jeg tænkte en lille smule på filmen The Wizard of Oz, hvor den normale verden er sort-hvid, hvor tornadoen kommer og drejer det rundt, og der kommer farver, og der kommer alle mulige ting flyvende. Det var lidt det, jeg gerne ville lave her. Så det er derfor, at noget af billedet det er sort-hvid, hvor det kommer stille og roligt farver frem. Det er simpelthen vejen hen til os. Jeg kan godt lide, når jeg laver malerier, at man ikke skal kunne se handlingen som lige med det samme. Det kan jo godt være, at du måske har en helt anden opfattelse af maleriet, end hvad min tanke var, da jeg lavede det. Så at min historie, den måske siger, at det betyder jo ikke, at du måske ikke ser noget andet i det her maleri.